Hej og velkommen til denne lille video, der omhandler Matterport Showcase. Mit navn det er Brian, jeg kommer fra BM Rådgivning, og jeg beskæftiger mig egentlig mest med digital registrering, som er med Matterport scanner eller med en droneflyver. Som sagt så er det i den her video, jeg lige præsenterer, hvordan at Matterport Showcase fungerer. Jeg hopper lige ned i hjørnet, og så kan vi fortsætte derfra. Jamen, så kommer jeg herned i hjørnet og sidder, og herfra vil jeg så fortælle jer lidt om, hvordan at Matterport Showcase den egentlig virker. Det første, der lige sker her, det er, at vi laver sådan en kort indflyvning til, hvor jeg har sat startpunktet, som er ved hovedhjørnet. Nede i venstre hjørne kan I se, der er en masse ikoner, og her dem vil vi komme igennem løbende igennem den her video, og så jeg fortæller lidt om, hvad det egentlig er. Allerførst vil jeg gerne lige fortælle om det her minimap oppe i højre hjørne. Lige nu er der ikke en rød prik, men det vil der komme lige snart vi kommer ind i bygningen, og den kan vi så se, hvordan den følger os rundt i hele bygningen. Det første jeg lige vil vise, det er det der hedder et dollhouse, oversat til dansk et dukkehus, men i det her tilfælde er det en model, som giver sådan et overblik over, hvordan at billederne er sat sammen. Og her der kan man sådan panorere lidt rundt på den ene side af huset for eksempel, og også over på den anden side, hvis man har lyst til det. Det giver sådan et meget godt overblik over, hvordan billederne egentlig er sat sammen i en helhed. Så er vi lige hoppet hen til hovedhjørnet igen, og det næste jeg lige vil vise, det er, hvordan man egentlig bevæger sig rundt her i det her 3D-model. Som du kan se, så er der sådan en masse hvide cirkler rundt omkring, og det er herfra, hvor at hver optagelse, der er sat sammen, er blevet optaget. Og måden man flytter sig hen på, det er, at man trykker på de her cirkler, og så kan man panorere rundt, som man egentlig har lyst til. Der er også muligheder for, at man kan se på plantegninger i de forskellige planer eller de forskellige levels, om man vil. Første, anden og tredje sal og fjerde sal, hvis man har det, eller en kælder. Her der starter jeg lige med at vise, at det er stueetagen, som man har lavet en plantegning over. Og nede på den, der hedder Floor Selector, der har man mulighed for at vælge, hvilket floor man så vil befinde sig på. Lige nu der hopper jeg op på første sal for eksempel, og vise, hvordan første salen ser ud, men jeg kan også vælge at hoppe ned i kælderen og vise, hvordan at den ser ud på en plantegning. Der er også mulighed for, at man kan lave opmålinger i den her showcase, og det gør man egentlig bare ved at trykke på Measure. Og så er der en masse forudindstillede målinger, som den har lavet dengang, at jeg gik rundt og målte op. Der er også mulighed for, at man kan lave sin egen opmåling. Det viser jeg lige her om lidt. Men summa summarum er, at det er et rigtig godt instrument til at kan måle op med. Måden man egentlig laver en opmåling på, er ved at trykke på det her plus. Og så kommer der sådan et lille forstørrelsesglas frem, og nu måler jeg lige mellem her de to senge. Det gælder om at lave sådan en forholdsvis lige streg. Og der viser den er 86 cm, og det var der sådan set også i virkeligheden, da jeg målte det. Jeg vil lige hurtigt benytte lejligheden til lige at fortælle lidt mere om det her minimap oppe i højre hjørne. Som I kan se nu, så er der kommet en rød prik, og der er sådan en lille trakt på den også, der viser hvilken vej vi kigger. Måden man egentlig også kan komme rundt i huset på, det er ved at trykke på for eksempel spisestue, så vil jeg kunne panorere mig derover, og så kan man se, hvordan at man kan dreje rundt og tilbage igen til stuen. Det næste jeg lige vil fortælle lidt om, det er hvordan at man kan hide furnitures eller gemme møblerne, og det gør man egentlig bare ved at trykke på den knap, der hedder hide furnitures, og så får man et helt rum uden møbler. Man kan også vælge at sætte measurements på, og så får man mulighed for at se, hvordan rummet ser ud uden møbler, men også hvor stort rummet egentlig kan se ud. Faste inventar som køkkener og bad, de forsvinder ikke, men alt hvad der for eksempel har stået oven på køkkenet, er jo forsvundet. Men det er en rigtig god måde til ligesom at fornemme, hvor stort er rummet og hvordan kan det egentlig blive indrettet.
Man kan vælge at trykke møblerne tilbage igen ved at trykke på On-Hide Furnitures. Den sidste ting, jeg lige vil fortælle om, det er, at der også findes det, der hedder en guidetur. Helt nede i venstre side, i venstre hjørne, er der en lille knap, der hedder Play, og så laver den en guidetur, som jeg har forudstillet, hvor at man kan se, hvordan at kameraet panorerer rundt på de forskellige positioner, som jeg har valgt. Det giver sådan et helhedsindtryk af hele boligen, hvor man kommer rundt og kan se det fra stort set alle vinkler. Læg mærke til, at den lille røde prik på minimappet også følger med rundt, hvor at kameraet det egentlig er kommet hen. Nu hopper vi ind i spisestuen, som I kan se. Det var alt fra mig for denne gang. Jeg håber, vi ses en anden god gang. Tak for denne gang.